syre-base-titrering, Adam, Rehan og Cecilie. Formlen for forsøget er at bestemme en ukendt koncentration af hydrogenkarbonat ved hjælp af syre-base-titrering. Teori. Formler, der er blevet brugt til forsøget. Den oprindelige formel er koncentrationen er lig med stofmængden divideret med volumen. Vi isolerer N og bruger den formel i stedet. Stofmængden er lig med koncentration gange volumen. For at finde stofmængden N brugte vi denne formel. Stofmængden er lig med massen divideret med molarmassen. Så har vi stofmængdens trikanten, som kan beregne masse, stofmængde eller molarmasse. Det eneste du skal, det er bare at holde på den masse du gerne vil finde. For eksempel N, så holder du på N, og så finder du så ud af, at du skal dividere massen med molarmassen, og det resulterer så i, at du får stofmængden. Materialer, apparatur, 100 ml og 200 ml kronisk kolbe, 10 ml pipette, måleglas, burette, magnet og magnetomrør. Kemikalier, NaHCO3, metylorange, 0,10 mol saltsyre, demineraliseret vand. Fremgangsmåde. Inden forsøgets påbegyndelse fremstilles en hydrogenkarbonatopløsning. Ca. 3 NaHCO3 opløses i 250 ml demineraliseret vand. Forsøgets gang. Med pipette udtages 10 ml af den fremstillede hydrogenkarbonatopløsning, som overføres til en ren konisk kolbe. Der tilsættes ca. 30 ml demineraliseret vand og 3-4 dråber af indikatoren metylorange, og herved farves opløsningen gul, fordi HCP3- reagerer basisk. På en burette hældes 0,10 mol saltsyre, og burette nulstilles. Saltsyrens væskeoverflade i buretten er lige ud for 0,0. I den koniske kolbe med hydrogenkarbonatopløsningen anbringes en lille magnet, og kolben stilles på en magnetomrør under buretten. Fra buretten tildyppes forsigtigt saltsyre, og lige i det indikatorens farve skifter fra gul til lyserød, standses tildrypningen. Der er nu forbrugt lige så stor en stofmængde af saltsyre som hydrogenkarbonat i kolben. Resultater og beregninger. Volumen er forbrugt volumen 0,10 mol saltsyre. Det beregner man ved at sige 15 divideret med 1000 for at få det til liter. Og det er så 0,015. Beregning af stofmængden af den forbrugte saltsyre er 0,1 gange med 0,015. Og der regner man så stofmængden ud, som er 0,0015. Molarmassen NaHCO3 er 84,01 gram per mol. Denne oplysning fik vi så. Beregning af NaHCO3-massen er 0,0015 mol gange med 84,01 gram per mol er lige med 0,126015 gram, som er lige med massen. Den procentvise indhold af NaCO3 er 0,121315 gram divideret med 10,0 gram gange 100 er så lige med 1,26015%. Skriv reaktionsskema færdigt. HCO3 plus HCl er lige med Cl- plus H2CO3. Hvilke kemikalier er en syre og hvilke kemikalier er en base? pH-værdi på over 7 er en base, og pH-værdi på under 7 er en syre. Og hvis den så er 7, så er den neutral. Hvilke kemikalier dannes efter reaktion? Hydrogenmolekyle, fosformolekyle, oxygenmolekyle, svovlmolekyle og nitrogenoxid, vand, carbondioxid, hydrogen, argon, carbon, oxygen, svovl, klor. Hvordan er kemikalierne forbundet, og hvad er deres styrker? Eddikesyre CH3COO4OH. Denne formel fortæller, at eddikesyre består af carbon og hydrogen og oxygen, og at atomerne er indbyrdes forbundet som angivet. Formlen angiver f.eks., at 3 hydrogenatomer er bundet til carbon, og at et hydrogenatom er forbundet til oxygenatom. Det sidstnævnte er hydrogenatom, der er ansvarlig for syrevirkningen af eddikesyre. Sker der en fuldstændig eller en delvis syre-base-reaktion? Mange kemiske forbindelser dissocieres helt eller delvist i positive og negative ladede ioner ved opløsning i vand. Hvis de positivt ladede ioner er hydrogenioner, kaldes forbindelsen en Brønstedsyre, og processen en protolyse. En proton er i vandig opløsning bundet til en vandmolekyle, som dermed har optrådt som base. Syre-base-reaktioner er således
proteolytiske reaktioner. Hvorfor metylorange som indikator? pH-indikator, som har et omslagspunkt ved pH-værdien 3,344. Dette er en svag syre, som benyttes til at finde ækvivalentpunktet. Vores konklusion er, at vi har fundet ud af, hvor mange procent af hydrogenkarbonaten, som er i det her saltsyre. Og det var så de 1,26%. Og ud fra det af, så kan vi så konkludere, at i opløsningen var der 1,26%.